så. Hvad, Lukas? Jeg skal sige dig, hvordan vi har gjort det. Vi har sat en mushroom. Mushroom. Jeg er altså nødt til at ødelægge nogen. Hvad er langt? Har du ikke også set vores andet hus derovre? Det er også oppe på en mushroom. Det er deroppe på sådan en brun mushroom. Mushroom. Hvordan så har jeg lagt det? Hallo, må jeg gerne nakke den og slime her? Ja. Du skal dreje slimes ned, når du ser nogen. Og så skal du putte slimeballs ned op i en kjæve. Det var en god beskrivelse af mig. Og nu må jeg så skaffe noget sand. Seriøst, hvorhen var den der gode mine? Jeg kan ikke huske det. Nå. Er der ikke blandt jeg kan godt huske det. Hvorhen er det? Den der mine, hvor jeg fandt alt muligt iron og sådan noget lort. Ja, diamond og sådan noget. Skal vi bruge ler? Ja. Ja, det kan jeg godt tage. Det kan jeg godt huske. Jeg kan godt huske, hvor vi fandt vores spawner var. Er det den, du mener? Ja. Så vent lige. Ah, man kan ikke komme ind igen. Tak. Farvel. Hvor skal man ikke slide? Nej. Ler. I en chest. Du har ikke adgang til denne kommando. Det ved jeg godt. Ja. Hvorfor ikke? Hvad er det, er det der plugin, der ikke virker. Skal jeg lige slette det? Det kan jeg ikke. Ja, det må jeg gerne. Så er vi nødt til at lukke serveren, og det gider jeg ikke. Hvor skal vi ligge? Bare en chest. En, ikke to, desværre. Så. Skal jeg så bare finde mere lige? Eller? Ja, det må du godt. Hvis du vil. Hvad kan man egentlig bruge lær til? Heller en zombie her. Du kan bruge det der lærbricks der. Det er en infested. Nej, lad mig. Villager zombie! Den skal vi beholde, så kan vi lave en village. Ups. Nå, jeg har ødelagt din græskarfarm så. Så står vi lige. Jo. Fandme nederst du lige, ikke? Jeg er allerede 20 level. Er du i level 20? Nej, jeg har allerede 20 lærboller. Jeg troede, du skulle se at sige lærboller. Hehe, Magnus. Det er sådan noget, du kan lide. Haha, hvor er jeg sjov. Maddie. Ja, mor. Kom over til mig. Nej, du dræber mig bare. Nej, jeg har en sød. Nå. Så er det vel ikke dig? Det smager rigtigt. Nå, jeg troede, det var noget andet. Det er bare ikke klar. Maddie, du er altså også. Hvad? Nej. Jeg skulle lige til at grine med. Vil du være sød og hente noget sand? Eller vil du bare stå og grine af mig? Nej, Magnus. Ja, jeg har én skovl. Værsgo. Lukas, jeg kan også godt. Den er ved at gå i stykker med. Hvorfor skulle du ellers have den? Lukas, du kunne også godt gå over og ikke finde os. Nej, ikke herfra, Lukas. Du går i dessert. Det er sådan derovre. Derovre. Det er allerede et stort areal, vi har. Og vi har en gang en vej derhen ned. Ja, den er jeg ved at ødelægge. Nej, jeg er ikke. Jeg har brugt lang tid på den. 10 minutter eller sådan noget? En gang. 5? Mindre tror jeg. Jeg tror, jeg har brugt 5 minutter på den højst. Det er kraftigt med lang tid. Man kan ikke dræbe. Her, jeg går lige ned på bunden, og tænker, at tage slimbold. Vi har meget træ. Jeg har to stacks på mig lige nu. Okay, det her det er blevet et meget langt afsnit, I think so. Men det gør jo ikke noget, du skal lave lektier, det skal jeg også. Hvor langt er afsnit? Det ved jeg ikke. Jeg er slet ligeglad. Dø, din nærpig! Hvis... Hey, jeg har set netop. Nej! Den kan voldtage dig. Og du kan dø af den.
Jeg kan ikke løbe. Never. Jeg vil aldrig dø af en enderman. Nå, det er den. Okay, måske kan jeg godt dø af den. Er du ved at dø? Lukas, hjælp mig! Hjælp mig! Okay. Jeg kan ikke løbe, jeg kan ikke sprinte. Fuck, hvor er I dumme! Jeg har ikke dybt tilbage. Nej! Jeg blev skudt! Dø, mand! Du skal fucking dø! Jeg lægger. Åh, jeg har en halt! Den står bare og kigger på dig. Fuck, hvor funny. Magnus, den står bare og kigger på dig. Hvorfor står du så og spiser? Hvorfor gik I ud? Fordi vi fælles. Okay, bitch. Der er en masse XP, giv mig dem. Jeg har aldrig en ting, Magnus. Ja, okay. Jeg vil have dem igen. Hvorfor ikke? Hvad står der? Et eller andet med Ero. Jeg prøver lige at komme ind på ny. Må jeg tage din skovl? Jeg vil gerne hugge det. Ja, så tag den der iron skovl. Jeg er ikke død. Yes! Er der ikke nogen, der kan give mig noget mad? Nej. Det må du hente i huset. Vi var sådan nogle fattige røve. Nå, vi skal ud nu. Ja, vi skal. Farvel. Kom ind. Vi vil bygge videre på kaktusstedet. Imens. Nej, det vil vi ikke. Hej.